også en stor lort i New York. Jeg har fået et godt råd af en veninde. At man skal hælde en spiskefuld olivenolie ved risene, så bliver de mere løse. Men jeg tror ikke rigtigt, det virker. Værsgo. Tak. Hvad er det? Det er forlorens skildpadde. Fra en dåse? Ja. Jeg duer ikke til at lave mad. Det ved du godt. Vil du ikke skænke noget vin om? Jo, det ser så godt ud. Nej, risen er ikke rigtig lykkedes. Det var nok et dårligt råd med den olie. Jeg tror, problemet er andet, hvis jeg må sige det. De ris, du har brugt, er det løse ris eller gode ris? Er der forskel? Ja, altså gode ris, det bruger man til risengrød. Jeg tror, du har brugt gode ris. Nå, det kan da godt være. Det var en blå pakke. Ja, det er gode ris. Det smager godt nok. I bare, I har jeres morskæb. Hvorfor har vi så mange hæklede lamper? Fordi jeg selv har lavet dem. Er der også noget galt med dem? Du kan da se på. Du er fuld af fordømmelse over for mine forældres småborgerlige smag og min mors forfærdelige mad. Du synes, jeg bor rædselsfuld med noget så skrækkeligt som savsmuldstapet. Det er pinligt savsmuldstapet. Hør lige på mig. Jeg fordømmer ikke nogen. Vi er bare forskellige. Altså, det kan godt være, jeg kan lidt om møbler og sådan noget, men så kan du noget andet. Du kan spille klaver, ikke? Ligesom din far. Det er bare noget, du siger. Jeg kunne da se det på dig. Du er fuld af foragt. Ved du, hvad du også kan? Du kan tale fransk. Det kan jeg ikke. Jeg kan kun sige bonjour og avec moi og sådan noget. Jeg kan også sige dig, at jeg var så stolt af min lejlighed. Alle mine veninder har sagt, at jeg bor så hyggeligt. Men de er bare hyggeligt. Og synes, jeg har nogle rædselsfulde møbler på Domo. Du har ødelagt hele min glæde ved min lejlighed. Jeg var så stolt af den. Signe, jeg synes også, du bor hyggeligt. Det er bare noget, du siger for at trøste mig. Det er så min mors åndssvage dåsemad. Altså, jeg må nok sige, at hvis vejen til svigersønnes hjerte går gennem hans mave, så var jeg løbet skrigende bort. Jeg havde helt ondt af min mor. Og hendes forlorene skildpadde. Hej. Hej. Jeg er ikke mere at være i min lejlighed. Du har ødelagt min glæde ved den. Så jeg tænkte på, om jeg ikke kunne flytte ind her. Først som sidst. Kom ind, så lad os tale om det.